en peber ned til mig, og en til Hercules. Ja. Hercules! Er du vågen? Ja. Nå, der er du. Godmorgen. Nu skal du se. Prøv at komme her. Nu skal du bare se her. Jeg er sikker på, at der er noget rigtig godt i nissesokken i dag. Se her engang. Og skal vi lige se, hvad kan det må være for nogle gode sager, der er hernede af mærkelig slags. Lad mig lige se engang. Hvad er det for noget? Au! Hvad er det? Au! Sæt lige ned. Au! Hvad i alverden er det? Ja, det er jo en musefælde. Det kan man da ikke byde folk, som har mus. Men det minder mig selvfølgelig om noget. Ja, for det minder mig jo om en ting, som jeg skal i dag. Fordi i dag skal jeg nemlig ud og se til en ganske særlig slags musefælde. December måned, og man glæder sig til julegaver og flæskesteg. Sneen har lagt hele landet i skjul. Hvordan mon det skal gå i Sebastians jul? Sebastian har det ikke helt nemt på den gamle bondegård. Han skal passe alle dyr, og der er mange andre opgaver, som skal klares. Og så var det ikke længe før det jul. Hvordan mon det skal gå i Sebastians jul? Hej Mia. Hvad med dig? Ja, og det er du. Kom her. Kom her, din frække fyr. Se det her. Det er jo en af de bedste musefælder, man overhovedet kan få. De her katte, de kan altså fange mus, og det er nok de bedste til det overhovedet. Og derfor så har vi mennesker holdt katte lige så længe, som vi faktisk har høstet korn. Fordi da vi begyndte at høste korn og samle korn i store lager, så tiltrak vi mus. Og det var ikke særlig populært, for mus, de spiser korn. Ej, kan du lade være med at krasse mig? Nej, ikke klør. Skal du derop igen? Og det er tosset kat. Men siden vi begyndte at dyrke jorden, siden vi begyndte at høste marker og have kornlager, jamen så har vi altså haft katte. Og det er altså i flere tusind år, at vi mennesker, vi har holdt katte. Ikke bare som kæledyr, men som nyttedyr. Som musefanger eller musefælde, om man vil det. Kom her med dig. Kom her. Au. Ikke kløerne. Sådan der. Så lige nu, der er den her kat i hvert fald rigtig tryg. Og den virker, som om den godt kan lide mig, og man kan høre, at den spinner på livet løs. Ja. Og når katte spinner, så er det fordi, at de er glade, og de er trygge, og de har det godt. Og hvis det er, at den ikke er glad, og den ikke er tryg, så mærker man den meget hurtigt, fordi så er det så, at de sætter kløerne lige der, hvor det går ondt. Du er sød. Du er en bølle. Du er bølle. Er du er. Men jeg skal lige have fat i dem begge to, fordi vi har også en rød en. Og de er ikke så gamle. Kom her. Ja, kom her med dig. Og du er også ude på ballade. Sådan der. Hvis I lige kommer med mig et øjeblik. December måned, og landet er hvidt. Mon julen bliver hvid, det sker ikke så tit. Vi nærmer os julen, og tiden den går. Det hele skal nås inden næste år. En hund står i sneen og løfter sit ben. Den laver små gule mønstre i sneen. Og grisen den grønter er spækket med sul. Mon grisen glæder sig til jul. For alle dyr skal passes på en bondegård.
og gæs og hestegrise kører og får. Ja, alle dyr skal passes, og tiden går. Det hele skal nås, før det bliver til næste år. I lænestolen, der ligger min kat. Den virker så doven og malig og mat. Hvorfor mon katten er blevet så træt? Hvad mon katten har lavet i nat? Hvor hunden før tissede og sneen blev gul, hopper nu stille en kold lille fugl. Fuglen er fløjet ud fra sit skjul, hvor fuglen glæder sig til jul. For alle dyr skal passes på en bondegård. Høns og gæs og hestegrise kører og får. Ja, alle dyr skal passes, og tiden går. Det hele skal nås, før det bliver til næste år. Se her. Ja, hvad er det for en stor gren, der er her? Se her, hvis I kommer. I kan løbe og lege mere. Okay. Ud og lege. Ud og lege. For se nu. Nu skal jeg lege. Ja, jeg skal ikke lege. Nu skal jeg lave noget legetøj til katte. Faktisk så skal jeg lave et klatrestativ, og det er derfor, jeg har den her kæmpe store gren herinde. Så er jeg lige her, så kan jeg nok godt komme til. Så tror jeg starter med at save lige her. Sådan her. Se, sådan der. Det her, det er den ene del af klatrestativet, eller det ene ben af klatrestativet, fordi mit stativ, det har nemlig ben. Og det andet ben, det tror jeg skal være lidt længere, så den skærer jeg her, tror jeg. Ja. Sådan der. Så har jeg forberedt mig lidt. Jeg har lavet sådan nogle runde fødder her. Dem skal de stå på. Se, skruen her. Den skal ind lige her. Ja. Sådan der. Sådan der. Det var den ene del af stativet, og det er lidt skævt, men det gør ikke noget. Så tager vi så den anden del, og det er den her. Nu skal vi have der. Sådan der. Så sidder den her fast. Så har vi den anden del. Og så skal vi bruge den her som midterdel. Sådan der. Jeg tror, den skal sidde sådan der. Ja. Og så binder jeg det fast. Sådan der. Og også sådan her. Sådan. Se her har vi et ne. Og det er faktisk et hvidene. Og det her, det driver sådan nogle legesyge katte fuldstændig til vanvid. De elsker at slås med sådan noget, der stikker og stritter til alle sider. Alt, hvad der overhovedet bevæger sig, det kan de finde på at jagte. Og det kan være hvad som helst. Det kan være lyskarmen fra en lommelygte, det kan være en flue i vindueskarmen, det kan være en sommerfugl, og det kan selvfølgelig være en mus, men det kan altså også bare være sådan noget her, der bevæger sig lidt. Det kan de stå og chatte til og kaste sig rundt efter, fordi det vækker simpelthen deres jagtinstinkt, og de er pjattet med det. Så mangler vi lige prikken over i'et, som skal hænge her. Det er den her. En bold. Og så er der serveret
et styks klatrestativ til katte. Puha. Så trænger jeg da også til at sidde ned. Sådan der. Så har jeg fået lavet legetøj til kattene. Et helt fint legetøjstativ, som de var helt pjattet med. Det var jo dejligt. Så er de i hvert fald beskæftiget. Lad mig lige se en gang. Jo, jeg har også lige fået en lille rift lige her. Og det er jo altså, hvad der sker, når man har katte. Så kan de altså godt finde på at rive. Jeg har jo helt glemt Hercules. Jeg har jo glemt. Han fik jo slet ikke nogen pebernødder i morges. Jeg må da have et eller andet til Hercules. Hvad i alverden? Nej, jeg vil se det. Det var jo heldigt. Der var lige en pebernød. Så kunne vi jo lige prøve at se, om ikke Hercules var sulten. Hercules? Hercules? Er du der? Nå, der er du. Nu skal du bare se, hvad jeg har her. Prøv at se her. Hvad siger du til sådan en der? En pebernød. Hvad?